Hvad skal man finde på? Hvad skal man finde på? Vi havde april under corona. Det gik vanvittigt. Jeg kan da mere lave så kongekontent. Jeg lige flyttede i lejlighed. Altså, nu kom noget Soulstream. Det har vi også lavet. Der er godt nok nogen, der har skrevet Subathon. Subathon, hvad fanden er det der? How I accidentally became the biggest streamer of all time. Biggest streamer of all time. Kan det blive mig? Jamen altså, Subathon, det kunne være flere uger, flere måneder. Folk, de skal også være derhjemme jo, og kunne se streamen. Hvad er dumt at lave det nu? Juleferien er heller ikke særlig kort jo. Hvad er det her? De nye restriktioner vil træde i kraft onsdag kl. 16. Det er den 15. Alle skolebørn fra 5. klasse op efter sendes hjem og skal undervises digitalt. Eller også studerende på voksenuddannelse samt kursister. Så folk bliver sendt hjem den 15. Jeg ved, hvad jeg gør. I got it, man. I got it. Good Christmas tree. Det skal faktisk lige siges, at hvis I skal nå og så få noget antisemp under juletræet, så er det ved at være sidste chance. Antisemp.dk, hop ind og få købt noget. Der er mange ting, der er allerede udsolgt. Skynd jer. Jeg tror faktisk også, der er blevet lanceret underbukser. Nu må jeg sætte medie her, men det må jeg ikke hænge mig op på. I hvert fald, jeg håber, I nød den her lille sketch intro, jeg lige har bækket sammen i gang. Men det er simpelthen fordi, at i den her video her, der skal jeg annoncere et af mine næste projekter. Og det kan være, at det bliver et stort projekt, og det kan være, at det bliver et meget kort og mislykket projekt. Who knows? It's up to you guys. Fordi at det, jeg skal lave, det er et subathon. Og hvis I ikke ved, hvad et subathon er, jamen, så er det jo lidt noget, der ligesom er lavet ud fra, at man kalder det et marathon, hvor man ligesom løber rigtig langt. Og så subathon, jamen, det er lidt, hvor det er, at den går i ordet sub. Det er på Twitch, så er det, at for hvert sub, jeg får, der skal jeg tilføje noget ekstra tid til streamen. Og det vil sige, at afhængig af, hvor mange subs jeg får, så er det også, at jeg ligesom kommer til at streame længere tid. Fordi at for hvert sub, jeg kommer til at få på Twitch, der tilføjer jeg 6 minutter til en counter. Og det vil sige, at hvis jeg får 10 subs, så skal jeg tilføje en time ekstra, hvor jeg skal streame. Får jeg 100 subs, så skal jeg tilføje 10 ekstra timer, som jeg skal streame. Og det er forholdsvis dyrt, kan man sige, og så skulle få det til at ske ene mand. Men det er derfor, at ligesom, hvis I subber derude, eller I vælger resub ind på min Twitch, som koster ca. 30 kroner, så bliver der tilføjet 6 minutter til counteren, og lige pt. Der har jeg sådan noget 1600 subs. Så allerede der, så er det sådan noget 6-7 dage, jeg skal streame uafbrudt. Og I tænker nok, jamen uafbrudt, skal du så sidde og streame, altså du skal vel også sove, og du skal vel også på toilettet og sådan noget der. Hvad gør du der? Hvad for noget toiletpapir jeg bruger? Jeg har gået godt siden på måneder på stream, så det er en... Hvad laver du? Jeg sidder og streamer, altså. Nå, det var bare baller chat. Hvad hedder det? Jeg tror, vi er færdige nu. Skal vi tage stort eller lille skyld? Hvad siger vi, chat? Ej, det er selvfølgelig bare en joke. Jeg kommer ikke til at sidde og streame, når jeg er ude og lave plupperbader og mudder ude på toilettet. Men jeg kommer til at streame, højst sandsynligt for det meste, når jeg skal sove. Jeg skal lige helt finde ud af, hvordan det kommer til at foregå. Men enten så har jeg en sækkestol herover, som jeg kan vælge at sove i inden herinde i gamerummet. Eller så kommer jeg til at fyre en stream op inde på mit værelse, hvor jeg også kommer til at sove der. Godmorgen, gamers. Har I sovet i chatten? Det bliver ikke ligesom det der sovestream, hvor der kommer lyde og sådan noget der, for jeg skal have noget ordentlig søvn. Men basically, så hele december måned, resten af december måned, og så muligvis indtil januar, fordi reglerne er nemlig sådan, at et sub, det tilføjer 6 minutter, og det kan gøre det hele vejen indtil, at jeg har nået 31 dage streaming. Så det vil sige, at jeg starter den 5. december, hvor alle bliver sendt hjem fra skole af, i hvert fald jeg er i folkeskole. Og det er egentlig også derfor, jeg laver det, fordi at der er mange af jer, der bliver sendt hjem, så hvorfor ikke lave noget mega fedt indhold? Og hvis jeg endelig havde tænkt mig at lave et subbetæderen, så skulle det være nu, fordi... There's not any better time to do it, than folk er blevet sendt hjem. Så jeg kommer til at underholde jer igennem hele jeres juleferie, forhåbentligt. Eller uanset hvad, så gør jeg, fordi hvis afhængig af subathonet, det kommer til at køre uafbrudt, eller hvad det gør, jamen så kommer jeg stadig til at streame, afhængig af, hvornår det slutter. Det kan være, at jeg starter ud streamet med ligesom at lave 12 timer stream, for ligesom at ligesom give det her et forspring til counteren, så hvis der nogen, har lyst til at sub, jamen så... 10 gifter subs, det er der selvfølgelig en time, så jeg skal streame 13 timer på det tidspunkt. 100 subs, jamen så skal jeg i teorien streame 22 timer. Så I kan godt se, at det kommer til at hurtigt komme til at blive meget. Så jeg tænker det her med, at et sub for 6 minutter, det er sådan en rimelig fair pris. Også fordi jeg ved, hvor meget det nogle gange kan stikke af på Twitch. Så det er også noget til at tage lidt højde for. Samtidig med, at det også lidt skal kunne betale sig i forhold til, at jeg også laver YouTube-videoer. Og jeg også gerne skal fikse en masse ting med lejligheden og sådan noget der. Og sådan. Nu skal jeg til at streame hver eneste minut hele døgnet i næsten en måned, muligvis. Det bliver vildt. I kan se det hele inde på min Twitch. Der er link ned under videoen her. Husk at hoppe ind og follow min Twitch. Jeg har en aftale med mig selv om, at for hvert 1000 følgere jeg får, op mod 200.000, der kommer vi til at lave en giveaway. Så hop ind på stream også. Der er mange giveaways, forhåbentlig også giveaways hver dag. I vil give en masse antisem ting ud. Vi giver en masse musemotter ud også. Hvad hedder det? Dem skal I øvrigt lige hoppe ind og tjekke ud. Antisem.dk. Steelsys musemotterne, de ryger som varmt brød. Så hvis I skal nå at skaffe jer en, og de skal komme hjem med en jul. Se at få det købt. Eventuelt.
I kan bruge rabatkoden jackstyle inde på stilsøster.com. Den gælder altså 12% rabat. Den her mus her, med musemåtten, mega genialt. Og det her er den nye 2022 version, hvor den har fået sådan nogle bredere skates her. Som man kalder det, før var der sådan nogle små knopper. Nu har den fået sådan en stor bred en i bunden og top. Det gør, at den er ekstra smooth. I hvert fald, jeg ved ikke lige, hvor meget mere jeg har at snakke om den video her. 31 dage streaming er det op til. Jeg ved ikke, hvor meget mere jeg har at sige, udover at reglerne er. Et sub, det er 6 minutter mere, jeg skal streame. Det er op til 31 dage. Hvad tænker I så? Juleaften? Nytårsaften? Hvad kommer til at ske der? Juleaften, der har jeg måske fundet en vikar. Jeg kommer til at få hjælp af venner og andre streamingkollegaer osv. Så, jeg håber, det her projekt her, det bliver sindssygt. Nu må vi se engang, hvad der kommer til at ske. Jeg er lige så spændt som I er den 15. december, at vi starter det her projekt her. Vi kører 12 timer frem på min regning. Og så må vi se, hvor mange subs der kommer, og hvornår det fortsætter. Det bliver lidt sjovt at se tilbage på, når jeg laver en video her, fordi lige nu er jeg ret uvidende om. Det kan godt være, det bare kører en dag. Muligvis har virkelig ikke nogen anelse om, hvordan det kommer til at gå. Men lad os nu se, så tager vi det som med en video her, og vi ses på min Twitch. Hey.